De helt første tanker omkring det her projekt, som vi kalder KørMed, det var egentlig tilbage i 2017, hvor vi både havde kigget lidt på, jamen, kan vi få folk til at køre mere sammen som en del af løsningen på sådan hele klimaudfordringen. Og det vil gøre livet lettere på landet, og det vil vi gerne til at understøtte vores bosætningsstrategi, som går på, at det skal være attraktivt at bo, ikke kun i byerne, men også lidt ude på landet. Transport, det er en af de helt store udfordringer i den grønne omstilling. Prøv at tænk på, at vi skal have netto nul udslipning i 2050. Når vi sidder med dem, så kan vi godt lave alle mulige plancher og grafer, men der sker ikke en skid, medmindre vi får involveret og hjulpet hinanden. Forestil dig, hvis bare vi gad køre samkørsel, i stedet for at vi ligger og kører en i hver bil. Hvordan vi løser det i virkelighedens verden, det synes jeg, det er svært at finde ud af fra et kommunekontor. Der har vi brug for at involvere nogle borgere, og det prøver vi at gøre med KørMed-projektet. I Middelfart der har vi valgt at gå med i KørMed-projektet, fordi vi gerne vil gøre det mere attraktivt at bo på landet. Vi vil gerne ved at afprøve nogle forskellige muligheder for at køre med eller tænke samkørsel på forskellige måder. På den måde så skulle det gerne være bæredygtigt og noget fællesskabende at bo på landet og køre sammen. 95% af os kører alene i bilen på arbejde. Der er sagtens plads til flere i de biler. Vi har jo set, at teknologien er der. Viljen til at køre sammen, den er der også. Det sker ikke helt af sig selv, så det vi har fokuseret på, det er, hvad er det, der skal til for, at man ændrer adfærd og begynder at køre sammen. Vi har simpelthen vil gøre det lettere at lave samkørsel. Jeg synes måske, det er ærgerligt at se, når jeg kommer til håndbold med min cykel, at de andre kommer i hver sin bil dertil, selvom de måske bor tæt på hinanden og kunne have samlet sig i én bil og fulgtes ad. Der er fede fordele ved at arbejde med klima, kontor og komfort i KørMed-projektet. Både for kommunen og som en enkelt individ. Kontoen, der er økonomi i at køre sammen. Komforten, altså der er noget socialt ved at køre sammen. Og klimaet, som er helt afgørende for mig som klimachef, det er, at vi har omkring 140.000 tons CO2. Det er 40% af vores CO2-udledning, kommer direkte fra personbiler. Jeg er med i det her projekt primært, fordi jeg gerne vil være med til at gøre en forskel på det der transportområde. Det er helt oplagt, at vi følger alle bilerne. Det var helt fint at blive matchet op med en kørekammerat. Jeg har nu lært Pia at kende, og vi har hyggelige snakke i bilen, og det sparer også lidt på kørselskontoen. Vi har også fundet ud af, at vi har fælles interesser. Vi synger begge to. Det var ingen af os, der vidste på forhånd, at vi gjorde. Men nu har vi måske en julekoncert til næste år. KørMed-projektet giver en hel masse konkrete fordele, som vi kan arbejde med i forhold til klimaet. Og det er både på personniveau, men også på samfundsniveau. Vi plejer at sige, at vi går fra sagsbehandling til samskabelse ved at inddrage borgerne. Og KørMed-projektet er lige præcis sådan et projekt, hvor vi kan få borgerne, vi kan få kommunen helt ind i det fælles maskinrum, hvor vi går fra sagsbehandling til samskabelse og får grøn omstilling på transportsektoren med samkørselsprojektet KørMed.